Ja, vi har fra vers 247 til 284 i Iliaden, der er et græsk-romersk epos, og vi kommer ind i historien, hvor Agamemnon har taget Briseis fra Achilleus, og derfor er han vred. Og der blev derfor startet et skænderi mellem Achilleus og Agamemnon og de andre konger. I vores vers er det Nestor. Han er en gammel rådgiver, der ligesom prøver at løse den her konflikt mellem Achilleus og Agamemnon, og han prøver ligesom at give dem råd. Han kommer med historier fra sine unge dage og siger, at Agamemnon ikke kan undvære Achilleus, når de skal i krig mod trojanerne, så altså derfor skal Agamemnon give Briseis tilbage til Achilleus, for at de kan blive gode venner igen, og de derfor sammen kan gå i krig. Han siger også, at de skal prøve at forestille sig trojanerne, hvor meget de ligesom vil fryde sig over, at de to er uvenner, og at der derfor ligesom ikke kan blive nogen krig mod trojanerne. Ja, og skænderiet mellem Agamemnon, de andre konger, mod Achilleus, den gav ikke rigtig nogen nytte, hvis det var, som Nestor han fortalte, hvis det var, at de ville vinde kampen mod trojanerne. For Nestor, han, eftersom ligesom Amanda sagde, så var han så havde han mange erfaringer, og han var godt klar over, at hvis det var, at Achilleus han ikke var med i hæren, så ville Agamemnon ikke kunne vinde riget Troja. Og som sagt, så kan man se, at Achilleus han betød rigtig meget for arkanernes mulighed for sejr. Ja, man kunne sige, at uden ham, der ville der ikke være nogen sejr. Og det kan man se hernede. Der kan man se, at der siger Nestor til Agamemnon: jeg beder dig personligt, yb ikke længere kiv med Achilles. Han er jo for alle os fra Akaja et værn og en mur i de slemme bataljer. Og det viser jo bare, hvor meget indflydelse Achilleus han har på grækernes mulighed for at vinde. Ja. Igennem Nestors argumenter, der bruger han især sin troværdighed for ved at komme med historier fra hans egen levetid, som har gjort ham klogere på livet. Da det er, at han allerede har en troværdig stilling som en gammel rådgiver, så lytter krigerne derfor også automatisk til ham og vil tage det til sig. Og her er der et eksempel, hvor det er, han siger: I to er jo begge langt yngre end jeg er, og jeg har truffet en hel del andre karle i min tid end jeg selv, og af dem var der ingen, der kimsede af mig. Og kimsede, det betyder, at der var der ikke nogen, der tvivlede på mig. Så derfor skal de også høre efter sådan nogle store krigsmænd. Ja. Så har vi lige et lille persongalleri. Og Nestor, han er en gammel vis mand, som har meget indflydelse på de forskellige kriger og grækerne. Så er der Achilleus, som er meget stædig og en meget stor kriger, og han er også enormt egoistisk. Han kæmper for sig selv og ikke for grækerne. Så er der Agamemnon, som er en meget sulten krigermand, der kun går efter magt. Og derfor, fordi at både Agamemnon og Achilleus er meget sådan, to meget stærke karakterer, så er det meget oplagt, at den her konflikt den kommer mellem dem.